Michel, velkommen tilbage. Hvordan var det at løbe på banen igen og høre dit navn i højtaleren? Ah, det var fantastisk. Det var helt vildt fedt. Det er jo det, jeg har arbejdet hen imod i halvandet år. Så det er noget, jeg i den periode måske ikke engang tog håb på. Så det var helt vildt fedt, at det kunne lade sig gøre. I halvandet år, siger du, hvordan har det været at sidde ude så længe? Ah, det har været helt vildt hårdt, også især mentalt. Det er jo en holdsport, og det at være ude på den måde og tilbringe så meget tid alene i et fitnesscenter, det er sgu hårdt ikke at kunne være med på jargonen, når holdkammeraterne kommer ind på træning og har oplevet noget sjov. Så ja, det har været et pisse hårdt forløb, men jeg er kommet igennem det, og det har på mange punkter gjort mig stærkere. Så lige nu der føler jeg, at jeg kan det hele. Og mens du har siddet ude, så har du set et hold, der har gjort det rigtig, rigtig godt. Hvordan har det været at opleve den succes, selvom du ikke har været på banen? Ja, nu har jeg så været på banen i dag, og kan godt tillade mig at sige, at jeg har været med til at rykke op. Og det er min fjerde oprykning, og når jeg kigger tilbage på de andre, så er der mange lighedspunkter i forhold til den kultur og den sult, der har været. Det har været vores helt store mål fra starten af, og der har ikke været nogen, der har ligget på den lade side på noget tidspunkt. Der er bare blevet arbejdet stenhårdt professionelt efter at opnå det mål, vi har sat os. Så det har været super fedt at være en del af, og jeg har prøvet at byde ind så godt jeg kunne udefra. Men det gør det selvfølgelig endnu mere specielt, at man kunne få nogle minutter i benene. Og to kampe tilbage sådan på den personlige side for dig. Hvad håber du og tror på til sidst? Jo, altså først og fremmest så er det i den daglige træning, jeg skal lægge på. Lige nu er det konditionen, der sætter begrænsningerne. Så jo mere luft jeg får i lungerne, og jo mere overskud får jeg på banen, og så må vi se, hvad det kan blive til. Jeg er i hvert fald bare først og fremmest rigtig glad for, at det kunne blive til lidt minutter i dag. Og så tager jeg, hvad der kommer, hvis der kommer mere. Det går jeg selvfølgelig efter, men nu handler det også om at bygge på formen, og det kommer jeg også til at gøre i ferien.